værsgo, vi skal se en film nu. Den hedder Karima og Go Shot Your Party. Det var alt det for. De ringer, vi banger. Filmen Go Shot Your Party. Hvad fanden var det, der gjorde det? Fuck! Hey, what the fuck? Det her er blooperne for Go Shot Your Party. Se den lille katte. Du skal trykke på det.